Hej, du lej. Oh my god. Hej. I har trykket på den her video, fordi I tænkte, oh my god, Mette, hvordan fjerner jeg min makeup? Korrekt. Og Mette, vi vil også rigtig gerne se din hudplejerutine, efter du har haft makeup på en hel dag. Så jeg tænkte, at jeg vil vise jer derude min hudplejerutine, men jeg vil også godt vise jer, hvordan jeg fjerner min makeup. Korrekt. Altså, jeg mener korrekt i, at du vågner ikke op med bumser, din hud føles dejligt blød, og den føles ren, og den føles vasket, og så ligner du bare en ægte bad. Ja, yeah. Ved du hvad? Lad os bare komme direkte i gang med videoen nu her. Yeah! Så skal vi altså lige hurtigt skifte til noget mere comfortable, så lad os lige gøre det. Yes! Oh my god, nu er vi kommet i min badekåbe, så nu skal vi altså til at fjerne min makeup. Der er to forskellige slags produkter, du altså kan fjerne din makeup med. En olierens eller en balm. Jeg elsker en god olierens, den fjerner bare alt. Især hvis jeg har haft eyeliner inde i øjenkanten, inde i det våde. Herinde, okay. Men jeg kan også rigtig godt lide at gå ind med en balm, men i dag tror jeg faktisk, at jeg mixer lidt, så jeg starter med den her, og så færdiggør jeg med den her. Først er det meget vigtigt, at vi tager vipperne af, og jeg har små individuelle vipper, så dem skal jeg altså lige have af, uden at pille min egen. Au. Hallo? Jeg synes hele tiden, jeg hører nogen gå bøvs i mit hjem, men jeg ved ikke lige, hvem det er. Ej, jeg har ikke lyst til at fjerne den her makeup. Den her glimmer her, ikke? Okay, nu har vi fjernet mine vipper, så nu skal vi altså lige have fjernet øjenskyggen. Og ja, du vil kunne gå ind med en balm, men du kan altså også gå ind med en øjenmakeup fjerner først, og så bagefter en olierens eller en balm. Men jeg er en lille bitte smule doven, you guys, så jeg går altså bare ind med min olierens direkte. Først skal vi lige hurtigt have lagt håret oppe her, så vi ikke får det i vejen, når vi er i gang med at ansigtet. Jeg bruger den her fra Benefit. Den hedder Get Unblocked Oil Cleanser. Du kan købe den i Sephora. Oh my god. Jeg tror, jeg har gået igennem 3, 4, 5, 6, 28.000 af den her. Og jeg er altså bare ret generous med den her. Jeg propper bare på. Wow, okay, lidt for meget. Og så kører jeg det i hænderne, og så kører du det bare i ansigtet her. Prøv at se, hvordan den smelter mig op med. Og så kører vi det bare i hele ansigtet. Det her fungerer selvfølgelig ikke, hvis det er, at du har lash extensions på, især ikke på øjnene her. Og rundt om så fint, men på øjnene, og du har lash extensions, ja, så kan du lige så godt bare vink farvel til dine lash extensions, fordi det kommer ikke til at hjælpe. Ad, hvad er det her? Jeg har prøvet sådan en ny brow gel i dag, og den kommer ud som sådan nogle klumper. Så tror jeg stort set, at jeg har fået det meste af det. Nu skal vi lige gøre vores hænder en lille bitte smule våde. Mælk det sammen, så det bliver sådan en mælket konsistens, og så gør vi det samme igen. Fordi du kan ikke bare vaske det af nu, du bliver nødt til at opløse den her olie en lille bitte smule. Fordi ellers så fjerner du alt, hvad der er ovenpå, men du fjerner ikke, hvad der er nede i dine porer. Og det er det, der kan give dig uren hud. Sådan der, ja. Lidt på hænderne. Og jeg ved ikke, om man kan se det, men det bliver til sådan en mælket konsistens. Lidt mere endnu. Kan man ane det? Det bliver lidt tykkere at se på. Sådan, og nu er du klar til at tage vand og fjerne det hele med. Hej. Oh my god. Så har vi fjernet makeupen, og jeg ligner et lig. Nu når makeupen er væk, så er det altså tid til, at vi går i gang med min hudplejerutine. Og jeg glæder mig, fordi jeg elsker hudpleje. Som influencer. Hvorfor er jeg så cringe, altså? Så får jeg en helvedes masse både makeup, men jeg får også hudpleje. Ej, sorry. Vi skal nok fortsætte med videoen, men hvorfor? Hvem er det, jeg tror, jeg er? Ej, oh my god. Så det er lidt svært sådan der at komme igennem det meste. Så lige nu er jeg i gang med at teste lidt forskellige af. Jeg er lige blevet færdig med en rigtig, rigtig god cleanser. Den er done. Jeg går ikke ud og køber cleanser, fordi jeg prøver nogle af dem, jeg har fået. Og lige pt. Er jeg gået i gang med denne her cleanser. Den her cleanser, det er Echo Spotless Cleanser. Det er deres Deep Cleansing Daily Face Wash. Den her kan du altså købe i Matas. Og det er en serie, der er til uren hud. Nu har jeg ikke super uren hud, men jeg kan lige så godt bare bruge den færdig. Fordi ellers så står jeg bare her en masse andre. Men jeg synes faktisk, den er rigtig, rigtig god. Det er lidt vigtigt, at du gør dit ansigt en lille bitte smule våd, når du skal bruge den. Der kommer rigtig meget ud af den her, når du trykker, så du behøver faktisk ikke så meget, som jeg lige tog her. Det var lidt dumt. Den her cleanser, den er meget sæbet. Altså, meget sæbet. Der var for meget cleanser på her.
Den her cleanser, den svir, hvis du får den i øjnene. Bare lige så du ved det. Og men den er meget basic. Den er ret god. Den fjerner urenheder. Det er meget tydeligt. Nu har jeg brugt den i 4 uger. Der er rigtig meget i, og du skal ikke bruge lige så meget, som jeg lige brugte her nu. Så du når rigtig langt med din cleanser her. Det er meget vigtigt, at vi virkelig lige masserer den her sæbe ind, fordi vi skal lige have alle de rester, vi måske ikke fik af make-up'en med ud her. Og ind i din øjenbryn, fordi du har haft make-up inde i øjenbrynene også. Når du så har masseret den rigtig godt og grundigt ind, så er det tid til, at vi vasker den af. Okay. Hvor dejligt. Jeg vælger faktisk ikke at gå ind med den her cleansing balm alligevel, fordi jeg følte faktisk, at den her oil cleanser, den tog alt. Da det her jo er min aften skincare routine, så går jeg ind med lidt flere steps, end hvad jeg normalt vil bruge sådan til hverdag, eller ikke til hverdag, til morgen. Og morgen bruger jeg ikke super meget hudpleje. Jeg er lige blevet introduceret til de her Elemis Resurfing Facial Pads. Det er sådan en, det ligner sådan nogle vatrundeller, som allerede er våde. Det er de her. Super lækre, det er med noget eksfolierende midler i sig. Og jeg plejer faktisk nogle gange at tage 2, andre gange at tage 1. I dag tager vi bare 1, for der er ikke nogen grund til at tage 2. De ser sådan her ud. Og så tager jeg den prikkede side her. Og så kører vi bare den rundt i ansigtet. Den fungerer lidt som en toner, men det er en eksfolierende middel. Og ned ad halsen her. Fordi jeg barberer mig nemlig, så det er vigtigt, at vi også lige få gjort det ned af halsen her. Og du kan se, der er stadig lidt makeup, den lige fik taget der. Så det er altid godt lige at sørge for at bruge i hvert fald en toner, så den kan tage det sidste makeup. Nu er det blevet tid til essens og toner, og jeg, oh my god, I love this one. Det her, det er Dr. Yart's Ceramidin Essence og Toner. Det er sådan en Skin Barrier Serum Toner, og jeg elsker den, fordi det er sådan tyk og konsistent. Det er så lækker at se. Det er mere end rigeligt. Prøv at kigge. Og den efterlader bare din hud mega lækker og glowy. Det her, det er faktisk en ny serum, jeg lige begyndt at bruge, og det er også fra Dr. Yart. Det her, det er Dr. Yart's Cicapair Soothing Repair Serum. Jeg elsker den her serie fra Dr. Yart, fordi den er faktisk til folk med sensitiv hud. Jeg vil sige, jeg har ikke super sensitiv hud, men efter jeg er blevet en lille bitte smule ældre, så kan jeg godt mærke på min hud, hvis der jeg bruger noget, der er lidt for hårdt. Og den er meget vandet, den her serum, så den skulle jeg nok have lagt først end min essence toner, men det gør ikke noget. Okay, jeg er ikke den store retinol-fan, og det er jeg ikke, fordi at retinol plejer at være alt for stærkt til min hud. Jeg kan ikke klare retinol, jeg får åbne sår af det, så jeg har bare holdt mig langt væk fra det. Og ja, jeg bruger solcreme, når jeg har retinol på, og jeg har en meget lav dosis af retinol. Men af en eller anden årsag, så den her øjencreme med retinol i, den er perfekt under mine øjne. Det er The Inky List Retinol Eye Cream. Jeg ved ikke hvorfor, men den er slet ikke for kraftig til min, altså til under mine øjne. Altså jeg var bange, da jeg tænkte, åh nej, retinol og mine øjne, åh nej. Men den er så god. Jeg bruger altså, hvad der svarer til mindre end en ært. Og så blander jeg det sammen på begge af mine ringfinger, og så ligger vi bare det under øjnene her. Og til sidst, så går vi selvfølgelig ind med Dr. Yart igen. Det her, det er igen deres Cicapair Soothing Repair Cream. Det er deres dag-nat-creme. Begge dele. Jeg tror, du kan bruge den både nat og dag. Og jeg bruger ikke super meget. Det er bare sådan en lille ærteform her. Og så kører vi den i hele hånden her. Og presser den ind i min hud her. Okay. Nu er vi faktisk færdige med min hudplejerutine. Det tog da ikke så lang tid. Det plejer faktisk ikke at tage så lang tid at lave min hudplejerutine, men når man også forklarer, og man lige snakker, så ved I jo, at det kan tage lidt tid. Okay, jeg håber, at I derude fik lidt svar på, hvordan I fjerner jeres makeup og hvilken slags hudplejerutine jeg har. Hvis du godt kan lide mit content her på YouTube, så husk lige at gå ned og abonnere, for jeg kan se, at der er stadig rigtig mange af jer, der ser mine videoer, men faktisk ikke abonnerer. Please! Abonner til min kanal. I promise you'll like it. Jeg ved, at I vil elske mit content. Please. Og så husk at give den her video en thumbs up, hvis ikke allerede du har gjort det. Og smid mig lige en kommentar. Jeg elsker at se, når I skriver til mig. Jeg svarer altid. Altid. I love you guys. Vi ses i næste video. Bye.